god ven, fordi du både er trofast og meget gæstfri. Hvad er det særlige ved Svend? Ja, det er jo egentlig ordet særlig. Svend er særlig på sin helt særlige måde. Svend er en god ven, fordi han er trofast, rar at være sammen med og have det sjovt sammen med. Det bedste ved Svend er, at han altid spørger, hvordan man har det. Han er altid interesseret i, hvad man laver, hvordan det går. Han er også god til at spørge, hvordan det går med de mennesker, man er omkring. Din humor og din eventyrlyst og din vedholdenhed og din begævelse. Bedste ven, Svend, sørgede for, at en lang mobbeperiode stoppede i underskolen. Der var en fra en ældre klasse, der konstant drillede. På et tidspunkt syntes Svend, det var nok, og så tævede han ham, selvom han var et helt hoved højere. Det sjoveste ved Svend er, at han under tiden er med på den værste. Og under en løbetur, så blev vi jo enige om, hvad vej vi skulle løbe. Og vi havde løbet faktisk et pænt stykke vej. Og så fordi vi ikke kunne blive enige om, hvad vej vi skulle løbe, så løb vi simpelthen hver sin vej. Og afsluttede løbeturen hver for sig. Og det så vi egentlig ikke noget underligt eller mærkeligt i. Svend skulle fodre vores kat, og han hørte en dag en underlig lyd fra huset. Han fik fat i vores anden nabo, Nis, og sammen gik de nu bevæbnet med vistnok en flækøkse og et basketballkølle forsigtigt ned ad vindtrappen. Der mødte de to små punkere, Patrick og Bonus, som Niels, uden at vi anede det, havde givet en nøgle, så de kunne fodre fiskene, så de ikke spiste hinanden. De undgik blodsudgydelser. Hans tunnelsyn, at når han får bolden og kører mod mål, så er det nøjagtigt som Preben Elkjær. Han havde den samme evne. Der er kun én vej, og det er mod mål. Fantastisk. Havnet på en øde ø, så ville det nok være godt at have en bold med, fordi du elsker at spille bold. Og så kunne det blive ligesom den film der med Tom Hanks i Cast Away, hvor du kunne sidde og snakke på bold. Hvis Svend var et dyr, skulle han være en ugle. For en ugle er meget klog, og det er Svend også, og meget vidende. Så er det også altid godt, at man ikke behøver Google, hvis man har Svend. Han ved alting. Da vi var barn, gik vi rundt i skolegården, ordnede verdenssituationen og diskuterede de mange bøger, vi fik læst i den periode. Hvis Svend skulle på en øde ø, ville han tage Hovedbiblioteket, Lyngby Bibliotek og Mette med. Hvis det er en ting, så kan man også tage familien med. Men hvis vi så undlader det, så tror jeg, det vil være de samlede værker på spansk i forskellige dialekter, hvis det findes. Lige fra inkvisitionen frem til under Franco-styret og kulturens vilkår eller udvikling under sammen. Du ser virkelig, virkelig, virkelig godt ud. Du har altid set ung ud, yngre end du er, og det gør du stadigvæk. Du har også leget lidt med det gennem dit liv. Og i løbet af ferien tog vi op til et for mig ukendt sted i nærheden af Milano, tror jeg. Her efterlod Svend mig alene en mørk aften, fordi han skulle have stævnemøde med en italiensk pige, han måske kendte fra tidligere tider. Nogle gange, ikke særlig ofte, kan du godt være lidt forvirret. Det også ved dig, Svend, det er, at du er distræt på en skæg måde. Du kommer til en fejl, eller ved en fejl hedder det vist, ved en fejl til at bestille 5 billetter med en hjemrejse, der lå forud for henrejsen. Og selvom man er hurtig og kan nå mange ting, så er det svært at komme hjem fra Rom, før man er kommet til Rom.
Pige nummer 28 vil godt sige dig tak for virkelig godt naboskab igennem de sidste 30-40 år, Svend. Tak. Så er det nok først og fremmest tak for mange gode løbeture, for de gode vaner, du var med til at tillægge mig, da jeg skulle lægge mit liv om, og samtidig så utrolig mange gode grin. Når Svend og jeg mødtes nogle gange med halve og hele års mellemrum, har det altid været, som om vi havde talt sammen i går. Du er sød, du er opmærksom, du er på ingen måde hverken ældre eller gammel. Det har været et livslangt venskab, og jeg takker mange gange for det. Jeg vil bare sige, at jeg holder meget af dig. Du er bare Svend. Tillykke med fødselsdagen.